we need more and more of this kind of thing to happen, where we encourage this the sort of music that is more than three chords, and where the message is people friendly, earth friendly. You know, we got to save this planet from a whole bunch of insanities that are going on. I'll stop now. Prioritere imellem. Og jeg synes, det her skal være en af de store ambitioner, som skal ligge højt op på prioriteringslisten. Kunne vi hver andet år, eller hver tredje år, lave sådan en worldwide musical konkurrence? Og kunne vi oven i købet finde kræfter til ind imellem konkurrencerne og sætte de her musical op, måske sammen med teater? Så kunne vi jo skabe en dansk og en international tv-tradition, som vi måske også kunne snakke med EBU om. Fordi det er jo europæisk interesse, i og med at de hele også gennemføres på engelsk, så det kan sælges til udlandet. Här finns det plötsligt ett forum för alla de som sitter runt världen och skickar någonstans och får det bedömt. Va? Nästa år ska inte jag sitta i jury, men någon annan som håller på med det här. Så att jag tror att den här tävlingen, konkurrensen, har en potential att bli något väldigt speciellt. Som Eurovisionsschlagertävlingen är för schlager. Knowing us an endless second chance. If I could take that second chance. If I could make my life Musicalen har et utroligt stort publikum, men musicalen har også et stort ansvar for at finde ud af, hvor skal vi nu hen i forhold til der, hvor vi er, eller det, vi har haft osv. Altså, der skal ske en udvikling. Vi har et ønske om at beholde det her som en dansk event på en eller anden måde. Vi har udviklet konceptet, vi har taget den store risiko, både økonomisk og også kvalitetsmæssigt, om vi nu fik noget ind, som overhovedet kunne bringes til scenen. Derfor ønsker vi at beholde det i Danmark som et dansk kvalitetsprodukt i samarbejde med Bang & Olufsen og Underholdningsorkestret og Danmarks Radio. Vores sponsorpolitik siger, at vi går ind og støtter forskellige aktiviteter, hvis de lever op til noget med lyd og billede, hvis det har en nyhedsværdi, og hvis det har et internationalt perspektiv. Og der synes vi jo, at Musical of the Year opfylder alle betingelserne. Det er noget helt nyt, det er ikke set før. Det er et dansk initiativ med en international perspektiv, og det har noget med lyd og billede at gøre, så det passer perfekt. I'm very suspicious of privatization in general, because privatization, the market has no taste, whatever. And somebody has to guard the public and education and children against a lack of taste in general. So I'm very keen on some sort of central authority collaborating with enlightened commercial interests. And this, I think, is very interesting, because it's the Danish State Radio together with Bang & Olufsen, which is an unusual combination, but shows that they have the general public or the general good of culture in mind. Musical of the Year, håber jeg, vil være fortsat kommende hver andet år, hver tredje år. Og vi bygger det med vores ry op i verden, som vil være det sted, hvor man kan tage hen, hvis man er teaterdirektør, producent, kritiker, og se, her er vi at blive skabt noget nyt. I must climb.
dream the threads of life to reach a perfect rhyme. I gotta climb that weary road while there still is time. Got a personal mountain I must climb. Sidste ende er det, der bestemmer musicalens fremtid, jo dem, der skal skrive musicalen, altså forfatterne og komponisterne. Og i allersidste ende, ja, så er det publikum og tiden, der beslutter, hvad der bliver det næste. Men det bliver spændende, og vi er med i en proces. The prestigious award goes to Enter the Guardsman, Craig Bomler, Marion Agler and Scott Wentworth. We've been working very hard for 3 years, and I think this will give us mostly an opportunity to work more with our composer who lives on the other side of the country. So this will give us money to travel, money to take some time to really work on a production rather than just a workshop. So yes, this is a fantastic thing for us. Dette program var sponsoreret af Bang & Olufsen.